Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal. I dag er TV Midtjylland taget på Traktormuseum. Vi er taget til Ulbjerg Traktormuseum. Og her har du lovet at give os en guidet tur, Hans Nielsen. Og du vil simpelthen fortælle os alt om traktor og en masse om museet. Hvor er det, vi er? Vil du fortælle os lidt mere om stedet? Jamen, vi er jo på Løgsøervej 66, og det ligger imellem Viborg. Og så det har jo navnet Ulbjerg. Det er jo den nærliggende by her, når vi kører lidt længere mod Løgsøer. Så man skal bare ud af Løgsøervej fra Viborg, så kommer man det til. Kommer man den anden vej fra, så finder man også det til. Og ellers så har vi hjemmeside, hvor det er adresse og det hele på. Når jeg kan fortælle lidt om museets start. Erhvervs- og turistchefen i daværende Møldrup Kommune indkaldt til at møde på Ulbjerg Skole den 1. maj 1991. Og det var på grund af, at der var flere traktorsamlere på Ulbjerg-egnen, og han ville have flere turister til området. Så blev der oprettet en forening, og den talte imellem 25 og 30 medlemmer fra starten. Nogen havde traktorer, og nogen var med for at støtte sagen. Vi fik lokale ude ved Camping Ulbjerg i 1992, og kunne starte museet der med 25 traktorer. Ja. Som folk så har samlet og så stiller til rådighed, eller hvordan afgiver man det i sit? De er stillet til rådighed, for nu hvis vi går tilbage hertil, så er det cirka 25 ejere til de traktorer, der står herinde. Og det ville man så godt, selvom det var ens kæreste ejer, man har pusset og plejet, så ville man gerne stille dem til rådighed? Ja, det vil man gerne. Så I starter med 25 ude ved camping? Ja. Hvad sker der derefter? Så i 1993, der kom der ny ejer på campingpladsen, og de ønskede at bruge bygningen til noget andet. Så måtte vi finde andre lokaler, og så viste sig den bygning her, der hvor kyllingerne rykker ud fra året før, så den stod tom. Så det var lige emne for os. Det var perfekt. Så vi flyttede hertil og brugte selvfølgelig en masse tid på indretning af forskellige ting, men vi kunne åbne 94 sæsonen på stedet her, og har været her siden. Og det her kan I få lov at blive så længe? Ja, det forventer vi da. Og du sagde, at I havde 25 først. Ja, men det ligner jo, der er noget mere end 25, når man kigger ned og rækker. Og så havde vi nok cirka 35 ved starten af 1994 her. Og det er så vokset til godt 60 traktorer plus lidt andre ting igennem året. Er der nogen, Så vi har fyldt op her. Så I har faktisk fyldt op? Men vi er åben for udskiftning. Sådan ser du på det. Sådan der er fornyelse. Ja, sådan bliver det. Og er der nogle museetejere, eller er de alle i privat eje? De er i privat eje. Der er nogle mindre ting, som der er blevet givet til museet, men alle traktorer, de er i privat eje. De er i privat eje. Hvad spænder jeres? Hvornår er man gammel nok til at komme på museum? Vi startede med, det var 1965, det var det nyeste, det kunne være. Så har vi hævet grænsen til 1970 nu. Og vi har kun én traktor der i det område fra 65-70, for de blev jo stadig brugt. Ja. Så det er de yngste. Ja. Hvor gammel er den ældste traktor, vi har? Den er fra cirka 1940. Ja. Så det er det spænd, I har? Ja, det er det. Hvor gammel er den allerældste traktor, der findes? Det kan være, vi skal tage lidt historisk her. Hvor blev den opfundet? Jamen, det var jo over i USA. Der skete jo næsten alt derovre. Så i 1892
Der var der en mand, der hedder John Frølich, som der konstruerede en traktor med forbrændingsmotor. For altså før den tid, der havde man jo damptraktorer. De var tunge. Men altså, der var damptraktorer, der kunne køre på prærien, men de kunne også stå stille. Og så kunne de have vejretræk til at trække ploven frem og tilbage over marken. Ja. Og en dampmaskine i hver ende. Ja, så det var en noget andet type. Det har også været i Danmark over på Lolland et sæt. Men det er vist også det ene sæt, der har været i Danmark. Men derfra den så bliver opfundet, det må jo have været en revolution også i forhold til, man før havde heste og alt sådan noget. Altså fra den begynder ligesom også at blive sat i produktion. Ja, det er altså det er jo kun et mindre antal. Men altså går vi tilbage i historien, så er det altså grundlaget at få de Andreas traktorer. Okay, så det er det, der, det kan føres videre den vej. Hvor, så blev den sejlet til Europa. Hvornår tror du første gang, man oplever sådan en herovre? Jamen, nærmer vi os jo Danmark, og der vil vi jo gerne slutte, men hvornår? Der var flere amerikanske mærker, som det nok var nogle få stykker, der kom til Europa. Og det har jo været fantastisk at få kunne præsentere sådan en på den første gård. Og så begyndte man jo også at lave traktorer i Europa. Okay, og hvor skal vi derhen? Altså, omkring 1910, der blev der lavet nogle få traktorer i Europa. Men det var så først efter Første Verdenskrig, at der blev solgt nogen. Men går vi nu i Danmark frem til 2. verdenskrig, så var det cirka 4.000 traktorer på det tidspunkt. Ja, spændende. Det er jo også... Og de fleste af dem, det er jo Fordson. Okay. Og så derefter, så bliver det mere og mere almindeligt. At fordi Fordson startede med at lave traktorer i 1917. Okay. Altså Henry Ford. Ja. Og grunden til, at de ikke kom til at have Ford, det var en anden firma over i USA. De er sikkert sig navnet Ford til at producere traktorer. Nå. Det kom aldrig i gang. Men Henry Ford havde jo en søn, der hed Edsel, så det, og han var med i firmaet på det tidspunkt, så blev det Henry Ford og søn. Okay, det måtte man godt se. Det blev forkortet til Fordson. Ja, så. Ej, det var jo også en oplysning her. Og det hed traktoren indtil 1964. Ja. Så der har allerede været kamp om de gode titler. Det er ikke kun nu om dagen, folk vil have de fine adresser på e-mail og sådan noget, men der har man allerede skulle have sin varemærke og styr på sin. Så Fordson er den rigtige Ford-traktor. Ja. Og det andet firma kom aldrig op at stå. Nej, det gjorde det ikke. Og altså Ford Motor Company, det er stiftet i 1903. Okay. Så og det var jo så biler i første omgang. Ja. Så. Men vi nærmer os Danmark. Ja. Hvornår ser vi den første år traktor? Altså sådan, for vi har produceret traktor også. Ja. Hvornår starter vi på det i Danmark? Det var så efter 2. verdenskrig, at man begyndte at lave noget. Og hvor? Og, hvad skal vi kigge på først? Nu skal vi så til de to her, for de er lidt ældre end de to derhen. Altså, der var jo den grå Ferguson på markedet. Der ville man jo lave noget, der kunne konkurrere med den. Det forsøgte man. Det lykkedes ikke, i hvert fald ikke med de to her. Den her, den hedder Akam. Det står for aktieselskabet Christian Andersens Maskinfabrik. Okay, men godt navn. Ja. Meget mundret. Den kunne også hedde Saxon. Okay. Fordi der var jo maskinhandelsfirma, der hed Saxonia. Og de havde også forhandling af den traktor. Så hvis de solgte en traktor, så skulle den altså hedde Saxon. Det var en betingelse. Okay. Så det malede de bare på fabrikken efter, hvad de skulle hedde. Ja, ja. Det kom så ikke så noget. Nej. Og flot i dannebrogsfarver har man valgt. Ja, ja. Det har man på den. Og den har en speciel lift. Hvis nu man lige ser på det der håndtag til løftploven, så trækker man i håndtag, den der skive, den kan så trække ploven op. Altså det er kun når traktoren kører. Og når man skal sætte ploven i jorden igen, så udløser man altså det, og så falder ploven ned med at dump. Smart. Var det noget, de udviklede? Ja, det er... Altså, nu kommer vi senere til, de bukserer og traktorplove. Der er noget af det samme system til at løfte dem. Hvis så vi går over til den traktor her... Der står jo fire bogstaver der. Og det er det samme, de har jo også en betydning. Ja, vil du læse dem op for os? PJMS står der. Og det står for P. Jørgensens Maskinfabrik Skalborg. Skalborg op ved Aalborg.
fælles for de to traktorer, de havde den samme motor. Så på det tidspunkt, der kunne det ikke gå, at man selv lavede en motor. Så de købte en Ford industrimotor, den kostede 980 kroner. Men ellers så Danhorsen her, som den hedder, en dansk hest. Det var et godt navn. Ja. Den er så lavet i Skalborg op ved Aalborg. Den ser noget større ud. Havde den mere kraft? Eller? Nej, for det er motoren. Jo, samme den, motor. Den her er oplyst til at have 17 heste, og den der 19 heste. Men, lidt. Det er jo lidt mindre end grå Ferguson, den havde. De har lidt anderledes sådan med sæde, for eksempel. Der ligner, der kan sidde to næsten. Ja. Det er jo noget med, at man kunne godt bruge den til at køre i byen på. Ja. Fordi regulatoren den kunne sættes ud af drift, så kunne den køre 42 km i timen. Ja, så den måtte man gerne køre i kirke til. Nej, det er jo så lige, det er jo lovligt, når det er jo en landbrugstraktor. Og blå benzin men, måske. Ja. Ja. Men det gjorde man måske lige hen til naboen. Ja, det kunne godt tænkes. Aftenkaffe. Ja, ja. Men derfor er det dobbelt sæde, mener du? Det var ikke sønnen, der skulle lære at køre den? Eller? Det kunne det også være. Ja. Hvem havde råd til sådan en? Eller man kunne sætte sig over til siden, hvis nu man havde en undermonteret redrenser. Så kunne man jo bedre følge rårækken. Okay. Ja, så sad man der og var guide. Så var det en fordel at kunne sidde over ved den ene side. Ja. Hvem havde råd til at få sådan en traktor? Hvor har de kørt de her? Det er jo ikke en almindelig lille bondemand, der før havde heste, der havde råd til at få sådan en. Nej, men det var alligevel de mindre landbrug op til 30 tønder land. Det var, sige, var det det? Der kunne klare med sådan en. Det var det. Ja. Der var ikke der sådan på maskinstation, man kunne lege sådan noget, var der ikke? Eller? Nej, det er, altså de kørte med noget, der var lidt større. Ja. Godt nok ret meget større, for det var jo nogle maskinstationer, der kørte med grå Ferguson og noget. Ja, ja. Men så kunne man vel lege dem ud. Og... Men det var de to, men vi har jo flere danske ned ad rækken. Og der kan lige tilføje, at fabrikken laver det hele, undtagen motoren. Nå. Gearkasser, det hele, det har fabrikken selv lavet. Hold da op. Ja. Men der er lavet ca. 400 af Akam og 323 af Danhorsen. Ikke flere alene? Nej. Har man taget meget? Man kan se, skærme er også anderledes. Har man snuppet meget fra sin konkurrent, eller har man forbedret nogle ting? Eller hvad vil du sige? Er de så nogenlunde lige komfortabel, eller det, de skal kunne? Kan de det lige godt? Ja, det er, altså de har næsten kun det samme som den grå Ferguson, altså Danhorsen, den har hydraulisk lift. Okay. Men det er uden vægtoverføring, som laver Fergusons patent. Nå. Men det kommer vi til senere. Det kommer vi til. Ja. Men altså prisen, den blev jo for høj. Nå. Alligevel. Ja. Den konkurrerer med en grå Ferguson, der koster ca. 10.000 kroner. Og hvad skulle man have for de her? Jamen, det var næsten ligesom af et, og så havde de mindre kræfter. Ja, det er det. Men der blev i hvert fald forsøgt, og de har fået en god plads her i den danske historie, og man kan se dem her hos jer. Ja, det er. Og så kan jeg lige tilføje, den er tilhørt fiskeren i Virksund. Okay. Så den er der historie på. Ja. Så har den også hjulpet med andet? Det er så til at trække det rundt med, som de skulle have trukket rundt. Det er lige til en landbrugsform. Nej, så det kunne den indimellem, og ellers kunne den trække både op og hvad man havde brug for. Ja. Jamen, så den er blå som havet, så det passer nok meget godt. Så. Det er, de synes, den skulle have den farve. Ja. Men det er jo alligevel fascinerende, at det har vi også kunnet for så mange år siden gøre skældende inden for traktorproduktion. Og så i Danmark, der er så også et tredje mærke, som det kun lavede 37 eksemplarer. Den hedder Garson, og den er så igen med den samme motor, så den ligner de her. Og tror du, der findes nogen af dem stadig? Det gør det, det. Der kendes et par stykker af dem. Ja. Så. Men vi har altså ingen her. Nej, men så har du meget, der minder om på den måde. Ja, det er altså motoren, det er den samme, der er brugt, for det er sådan en Ford industrimotor. Den kunne de købe til små penge. Så kommer vi over til det, der blev lidt større succes i Danmark, buktraktoren. Buktraktoren. Ja. Den er lavet i Kalundborg. Og serien produceret fra 1956 til 1968. Og de sidste, de var gule. Ellers så havde de den her røde farve op til 1966. Det her, det er den første model. Og de hedder DZ30 begge to. Men der er alligevel små detaljer, der er forskellige. Så der ser der altså en løbende forbedring under produktionen. De har begge to cylindre dieselmotor. Motor var jeg kendt for at lave motor. Ja. Og
Hvordan opstår det så, at de så tør gå i gang, også når de kunne se på salget ikke var så stort for de andre mærker? Hvad tænker du så, at endnu et dansk firma tør at starte op? Jo, men det var jo lidt større alligevel, Buk. Ja. For altså, der er ingen nøjagtige tal på, hvor mange traktorer de har lavet har de på de 12 år. Men det ligger på ca. 10.000. Det er jo et helt andet antal alligevel. Ja. Men det er jo A.P. Møller, der er ejet fabrikken. Nå, hvor spændende. Ja. Men altså, det holdt jeg op i 68, så. Fordi der var det så slut med at tjene penge på at lave traktorer. Ja. Men der er så også nogle andre. Den har en lille skorsten, og den har noget større dæk. Vil du prøve at fortælle sådan mere, hvad er forskellen ved den i forhold til dem, du lige har gennemgået? Ja, altså nu de der kører jo på benzin. Ja. Og Buk, det er jo så diesel. Ja, allesammen. Og det gør så alligevel, at den skal have. Og diesel, det var jeg lidt billigere at køre på. Ja. Og så er den større dæk. Og det, der rager op der, det er så luftfilter. Det er luftfilter? Ja. Fordi udstødningen, den sidder jo her, og den går bagud på den her. Og det gør den jo også på den her over. Ja, det er samme konstruktion. Men ellers så de næste modeller, der gik den oven ud. Ja. Den har større hjul, hvad og noget højere og så sådan noget. Og hvor meget mere kraft har de? Jamen altså, de har jo 30 hestekræfter. Det er næsten fordobling. Ja. Så også. Og de største buklaver i den røde serie, de havde 61 hestekræfter. Det var jo sådan en 4-cylinder motor, der var i dem. Så der var noget mere trækkraft. Ja. Hvad med alt tilbehør, pløje og hav og alt sådan noget? Lavede fabrikkerne også det, eller fik man det fra konkurrenter, eller hvad? Altså nu ploven til Akam, det er en fragte plov, der er lavet på Fyn, men den er specielt konstrueret til Akam-traktoren, så højst sandsynligt køber de ploven sammen med traktoren. Ja. Og så stoppede produktionen helt med traktor i Danmark med de to, med A.P. Møllers. Der er ikke nogen, der sidenhen har? Jo, det er der. Det er et firma ude i Lemvig, der hedder JL. Men det er jo så baseret på jugoslavisk traktorer, som de er bygget om. Men sådan en hel produktion, det er de her. Ja, det var salget dalende, eller hvad tænker du, hvorfor man stoppede med dem? Ja, for markedet blev jo mættet på et tidspunkt. Ja. Og måske flere konkurrenter udefra og sådan noget. Ja, men altså markedet blev mættet, og det gjorde jo, at mange fabrikker forsvandt. Men de holdt vel også godt og kunne repareres? Altså. De kunne jo repareres. De er alligevel simpel. Ja, og kunne få reservedele rimelig hurtigt, når det var en dansk produceret traktor. Ja. Men altså Buk, de fortsatte jo så med at lave motorer. Okay. Så fabrikken blev... Det er jo så det, der var penge i. Så der var penge. Og de har lavet skibsmotorer, og de har lavet motorer til elværker. Ja. Sådan er det jo med handel. Man laver det, der er penge i. Ja. Det var den danske afdeling, og hvor vil du føre os hen nu så? Jamen, så må vi så hætte til lidt længere tilbage i tiden. Nu går vi tilbage i tiden, og vi følger efter dig. Det, der blev solgt i Danmark fra, der begyndte at komme traktorer, det var jo hovedsageligt Fordson. Vi har ingen af de helt gamle, fordi de startede i 1917. Og den her, det er en model, der er lavet fra 1945 til 51. Men den kører med motor, der ligner den, de satte i 1917. Den er bare fået en større hjul. Og så på grund af det, udover major, så blev den også kaldt klodsmajor. Nå, var det fordi den var lidt firkantet, eller hvad tænker du? Ja, så den er høj og stor. Ja. For altså, den ser stor ud ved siden af de første Fordson, for de er jo meget lavere. Den fylder godt. Og den har også betegnelsen fredstraktoren, fordi den kom i 1945. Ja, nå, det var også et dejligt navn. Ja. Men altså, den er lavet i England. De første Fordson-traktorer, de er lavet i USA, hvor Henry Ford havde hans fabrikker. Så i 1928,
der var markeder med det i USA, men i Storbritannien, der har de brug for traktorer, så laver han jo en fabrik der, og der har også været fabrik i Irland. Henry Ford havde jo irsk afstamning. Og så kunne man lave det i landet, i stedet for at de skulle fragtes over fra Amerika og sådan noget. Så altså, alle de Fordson traktorer, vi har her, de er engelsk produceret. Hvad er historien bag den her, for eksempel? Hvor kommer den fra? Hvem har kørt på den, og hvor har den været i landet? Jeg tror nok, den er kørt her på A1, men der er ingen beskrivelse lige, hvor den er kørt. Men det er herfra, I får de fleste traktorer? For altså hovedsageligt, så er traktoren fra Danmark, der er kun et par stykker, der er importeret i nyere tid. Ja, spændende. De har kørt her. Ja. Men den er jo også flot med orange gitter, og der er ligesom gjort noget ud af, og man ser logoet på lang afstand. Og... Ja. Og der er jo elanlæg på med lygter og det hele. For det er jo, det koster jo en del ekstra. Men den er stadig startsvinget. Ja. For det er den billige model. De kørte jo så også på jernhjul. Ja. På fabrikken, der kørte to rækker med gummihjul og en række med jernhjul. For altså, det er jo det der med prisen. Det gjorde så meget. Ja. Og startsvinget, så der skulle man ud og dreje for at få den i gang. Ja, for der var ingen startmotor på. Nej. Så det var jo også, men når den så først kom i gang. Nu siger det jo også, at nogen var udviklet i Amerika, der måske på prærien, hvor der måske var varmt, tænker vi andre hele tiden. Så kommer de over i rusk og regn, som man kan høre her. Betød det noget for motorer, sådan noget, hvis de var produceret i Amerika, til måske andet vejr lige end vi har? Nej, det var det. Det kunne jo i hvert fald tilpasse. Så. Ja, så det var ikke det. Men det var den ældste Fordson, I har. Men ja. I har jo flere her på museet. Ja, vi har jo 6 mere, der står her. 3 i hver række. Og så er vi så fremme omkring den model, den kom i 1952. Det var afløseren for den der. Ja. Vi så lige før. Og det med en moderne dieselmotor, der er nem at starte. Så håndsvinget kom væk. Ja. Det blev en succes det der. De kunne jo også få sig benzin. Og der har vi så et eksemplar her. Det er en benzin. Den er endda lidt nyere. Men den har været militærtraktor fra den var ny. Og der betød jo ingenting med hvad brændstof det koste. Så man vælger diesel på grund af prisen. Men havde de samme kræfter, var der ikke forskel på, om det var en diesel eller en benzintraktor? Altså dieseltraktoren er lidt mere sagtrækkende. Okay. Men altså den er billigere i forbrug. Så hvis man havde penge nok at skulle vælge, så valgte man en benzin. Tænker du det? Nej, for ja, altså hvis det er forbrug, man tænker på. Ja. Men altså indkøbsprisen for en dieseltraktor, den er jo noget større end en benzintraktor. Ja, så det skulle tjene sig ind på den anden måde. Ja. Men altså det er jo diesel, der vandt. Ja. Og det er diesel, de der 3. Ja, de ligner jo mere og mere det, man tænker, en traktor skal se ud, hvor den store firkantede, du kaldte klods med jord. Altså, når børn også tegner en traktor, så bliver de mere og mere hen af det, vi kender i dag. Ja, ja. Og blå, den blå farve, og sæderne udvikler sig, og komforten. For altså, de to der, de er fra 1963 eller 64. Og lygter både foran og bagpå. Så den her, det er så også en benzin. Var jo specielt til det danske marked. No. Fordi vi havde jo den blå benzin til landbrug og gartneri og skovbrug. Så der var altså nogen, der ville have benzintraktor. Ja. Og det er så en af dem. Og den anden der, det er så en diesel. Ja. Med 3 cylindre. Var der også mulighed, ligesom når der var billigere blå benzin, var der også det med diesel? Var der også noget? Eller det var bare dieselens pris, der var lavere? Det er jo dieselpris. Ja, så der var ikke noget. For noget af at forskel på, om det er til landbrug, eller det er til bilerne. Ja. Det var Fordson. Er der flere af dem, eller hvor skal rejsen nu gå hen? Så skal vi over til den, der nok har størst succes. Det er jo den grå Ferguson. Ja. Og den til efterfølgere. Den vil mange nok sige, den kender de fleste. Ja. Harry Ferguson, der også var i irsk afstamning, han udviklede et liftsystem med vægtoverføring, så man kunne lægge
noget af vægten fra redskabet over på traktorens bagaksel. Det gjorde traktoren, den kunne være lettere, og den sagde, at jeg havde vægten, det jeg kunne trække med baghjulet. Så de havde simpelthen opfundet noget rigtig smart? Og det patent, det fik han i 1933. Og den traktor, den står på Science Museum i London. Nå. Det var ikke så dumt at få det. Den er sort. Nå, den er sort? Ja. Men patentet er altså fra 1933. Det var nok godt at få det patenteret. Så det ikke lige kunne hugges af andre traktorfabrikker. Ja, det viser senere. Men den første var sort, siger du, men det er jo den De næste blev serieproduceret, så det er jo i samme arbejde med David Braun. Også en enkelt traktorfabrikant. Vi kommer til David Braun-traktoren senere. Ja. Der lavede de cirka 1350 stykker i fællesskab. Altså Fergusons konstruktion på David Brauns fabrik. Så blev de uenige om at lave traktorer. Så rejste Harry Fergusson over til Henry Ford i USA, og han havde så en af de tidligere producerer med over at vise. Men de blev enige om, at de skulle lave traktorer i fællesskab, og det er den her. Der var ingen papir skrevet på, det var en håndslagsaftale. Det var sådan, det var? Ja. Og så holdt det ord? Ja. Og de blev så lavet. Det var så over i USA, de blev lavet. Fra 1939 til 1946. Så blev de så også uenige om at lave traktorer. Og Henry Ford var i gammel, han døde i 1947. Så rejste Fergusson jo tilbage til England. Og startede for sig selv. I 1946 kom de første grå Fergusson'er ud. Og den så man jo alle steder. Ja, det er det. Så hvor mange er der? Der er lavet 517.000 af den grå. Ja. Så der er vi jo oppe i fantastisk antal. Ja. Og nu siger du, den første på museum er sort. Hvor kom den grå farve? Du har både nævnt røde, gule og blå traktorer. Det var overskudsfarve fra 2. verdenskrig. Ja, jeg tænkte nok, det havde noget. Ja, det var det. Men altså, der er lige lidt mere til den her. Efter de blev uenige, der fortsatte Ford jo med en ny model. Og den har rød krop, men ellers så ligner den her. Nå. Og de brugte stadig Fergusons livssystem. Okay, så den fik lidt rødmaling, var der sådan udkommet? Så det blev da så retssaget ud af det, at det var Fergusson, der havde patentet. Og det endte jo med, at Fergusson vandt ja. I 1951. Men der havde de nået at lave mange traktorer inden den tid. Og så var patentet nok ved at være udløbet. Ja. Og hvor er Fergusson henne i dag? Altså, hvad... Altså, det blev jo så til Massey Fergusson. Det kommer vi så lige til lidt senere. Nu kan vi lige tage den her, nu vi er her. Den har jo fransk flag. En gang hurtigt strækket i England, der kom der 20 stykker fransk Fergusson til Danmark. Og det her, det er en af dem. Så den taler fransk, hvis vi ellers kunne snakke med. For det har de så også lavet fabrik i Frankrig. Ja. Og det er nok ud over de 517.000. Kører der Fergusson i dag? Altså, de hedder jo... Kan der stadigvæk være nogen, der bruger en gammel? Ja, det kan det. Dem står der mange af rundt omkring, der bliver brugt lidt. Ja. Hvis man bare har et lille hobby landbrug. Ja, eller til at rive gårdsplads med. Ja, eller skovle sne en gang imellem. Ja. Så det gør der stadig. Ja. Men så skal vi nok op til... Og så tror jeg, vi skal sige, at nu er den første halv time allerede gået. Ja, men du har lovet, at du vil fortsætte rundvisning, og vi får lov at se. Så vi siger tak for nu, og så mødes vi senere. Så det er bare med at følge med på endnu en rundvisning. Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.